Lukke News, vi er aften kommet til Blåvand Torv, og der er igen musik, og igen ligesom sidste år, der var Beatles, der kom fra Tjekkiet, og i aften, der skal vi så prøve ABBA. Og det skal vi snakke med Jørgen Iversen om, som er manager. Og Jørgen, hvad er det for en band, de kan forvente her i aften? Jamen det er et højst velspillende band, som har et både charmerende og livligt show, meget livligt. Så jeg tror, folk bliver godt underholdt. Det er i hvert fald den erfaring, jeg har med dem. Ja. Jeg tænkte på, sådan en band som den her, kan jo se, den er stor. Har det været nogle udfordringer overhovedet? Nej. Ikke væsentlige udfordringer. Jeg ved ikke, hvad du tænker på. Sådan. Jamen, jeg tænkte, at lyden, det kan jo være svært, for vi kunne jo høre, at de varmede op, så de havde lidt problem med lyd, og sagde, at det er jo mange mennesker, de skal være på. Ja, men det er... Det skyldes primært de mange monitor-højtalere, ja. Altså de der højtalere, så musikerne kan høre, hvad de selv synger og spiller. Dem er der jo mange af, når der er 8, så er der jo minimum 8 monitors. Og det kan godt skabe lidt flimmer. Hvis vi skal lige lidt tilbage til Tjekkiet, du sværmer jo meget for Tjekkiet. Hvad er det Tjekkiet, de kan musikmæssigt? Jamen, de kan temmelig meget. Da jeg første gang blev... kontaktet af et tjekkisk band, det var det der Beatles band, der var her sidste år. Da jeg første gang i 2006 blev kontaktet, der tænkte jeg ved mig selv, Beatles og Prag. Nej, det hænger ikke sammen. Men jeg har lært lektien. Der er så mange gode bands dernede, og de er så dygtige, og de er så målrettede. Altså, det er ikke bare pjat. Altså, hvis de sætter sig noget for, så gennemfører de det, og så gennemfører de det ordentligt. Og det er derfor, jeg hænger meget på dem, og synes, at alt det, jeg synes, vi kan bruge heroppe, det vil jeg gerne hente op. Ja. Lige til sidst her, hvad er det, vi kan forvente af dem i aften ekstraordinære? Jamen, vi kan forvente, for det er ekstraordinært hver gang. Jo, okay. det vil jeg næsten sige. Altså, det er et meget livligt show, og specielt jo selvfølgelig hen imod slutningen, der går pigerne fuldstændig græsat og danser helt vildt, men hele showet igennem, der er de livlige og charmerende, og man vil lægge mærke til, at specielt blandt de fire piger, de to frontpiger og de to korpiger, der er, der vil man se fire tandsæt i 2x45 minutter. De smiler og de griner hele tiden. Så det smitter meget af på publikum. Det har jeg lagt mærke til. Så det gør alt, de gør alt til at få en fest? Ja, det gør de bestemt. Lige til sidst her, kan vi forvente, at du kommer med en ny tjekkisk bane til næste år? Jamen, det håber jeg da. Og så vil du gerne vide, hvem det er. Der er jo nogen, der er mere eller mindre velegnet til sådan et arrangement som det her. Det her skal jo være højst kendte ting, ikke, som Beatles og ABBA. Ja. Vi må se, om ikke vi kan skrave noget op dernede fra, som er lige så populære og lige så kendt. Tak for interviewet. Selv tak. Du er velkommen.